Hej derude, så er jeg tilbage på pinden, og jeg har taget min englekort med, skulle lige til at sige. Jeg sidder her med min englekort, og vi skal selvfølgelig lave en englekortlæsning. Og jeg har det her sæt, som jeg vil trække fra i dag. Jeg har mine 2 andre sæt ude i Kolo, og så det bliver bare det her sæt, jeg trækker fra i dag, og det er også super fint. Så i dag skal vi finde ud af, hvad der ligesom foregår på kollektiv plan, som vi plejer. Og ja, der sker jo rigtig meget ud i verden, men der sker ikke mindst lige så meget på energiplan. Så jeg tænkte lidt på, at nu er det det nye år 2026, og vi går fra slangen til hesten, som de fleste nok kender lidt til, hvis de følger astrologi eller energier eller det spirituelle rum, så sker der jo et skifte. Og så er det jo igen det der med, hvornår skiftet sker. Der er nogen, der siger, at det er sket. Der er nogen, der sker det. Er det først februar eller sådan noget, vi skifter til hestens år. Så det er jo spændende. Og ja. Og igen, det her det er en kollektiv læsning. Det betyder, at jeg tapper ind i den kollektive energi, som jeg har tilgang til. Og igen, hvis du falder over den her video, så er der typisk noget, du bliver tiltrukket af, eller noget, som du kan bruge. Noget, der klinger i din sjæl. Der er altid nogle svar, man kan hente ud fra det. Der er en grund til, at du tapper ind her hos mig. Og det er jo super hyggeligt. Så jeg tænker, at jeg bare blander mine kort her. Og når det er sagt, så laver jeg også privat englekortlæsninger. Så hvis man er interesseret i det, så tag fat i mig. Så finder vi ud af det. Jeg trækker 4 kort. På hvad der er af budskaber til os. Okay. Jeg skal nok lige vise kortene. Okay. Jeg starter med at tage det her kort op, Dreams. Og det første, der ligesom slog mig, det er det der med, at der foregår sindssygt meget på energiplan. Og den ramte også lige mig selv, fordi jeg får de vildeste drømme her på tiden. Og der er altså en mening med de her drømme. Der er ligesom noget, vi skal være opmærksom på, når vi drømmer. Og så er der igen det der med, at nogen kan ligesom skrive sine drømme ned, hvis man er sådan en type, der gør det. Men det er i hvert fald en god idé, fordi der er nogle budskaber, energibudskaber, og noget, nu får jeg sådan noget, der kan være nogle ting, som fortæller dig noget. Det kan være energibudskaber, det kan være predictions, altså hvad hedder sådan noget, man ligesom får sådan en lille nyk til, hvad der eventuelt sker lige omkring hjørnet for dig. Det kan være mange forskellige ting, men der er altså noget omkring de her drømme lige i øjeblikket, som vi skal være lidt opmærksom på, hvis man har lyst selvfølgelig. Men der er nogle budskaber her, vi kan hente, og det er ret spændende, fordi det der energiskifte, vi står i, det er vi som sjæle, vi vokser lige i øjeblikket, vi bliver større, vi udvider os, vi bliver uploadet, hvis man kan sige det sådan, fordi der er sådan det der kæmpe skift, som jeg før i tiden har talt om, det der 3D til 5D.
Og vi står i det her skifte, hvor at vi kommer mere og mere hen i 5D, hvor det er, at vi bliver mere åbne for vores intuition, og ligesom mærker og føler, bruger vores sanser mere. Så nogle gange, så hvis man ligesom har en travl hverdag, og man ikke ligesom når at stoppe op og mærke og føle og tænke og have sin alenetid, så er det der, man faktisk godt kan have nogle lidt voldsomme drømme, fordi der er ligesom noget, der kommer ned, bliver downloadet i din drøm, som du skal være opmærksom på. Og det kan både være godt og måske, jeg vil ikke sige dårligt, men der kan godt være noget, hvor vi skal være lidt opmærksom på, at din sjæl lidt råber op, eller der er nogle energier, der gerne vil gøre dig opmærksom på noget. Ja, så der er altså noget her omkring drømme. Så hvis det er, du har lyst, selvfølgelig, jeg skal ikke tvinge dig, men så må du gerne være lidt opmærksom på dine drømme, og se om der er noget, du kan hente derfra. Vi kan tit tydeligt godt mærke, når det er, at vi har haft en drøm, som er sådan lidt out of this world. Så er der altså en mening med det. Ja. Og så igen selvfølgelig, der er også, altså vi drømmer jo alle sammen, nogle kan huske, nogle kan ikke huske og sådan noget. Der er jo også bare de der lidt mere standard drømme, men hvis vi har de der lidt, wow, hvad skete der lige der? Så prøv at være lidt opmærksom. Se, hvad du kan hente ned igennem din intuition. Ja. Okay, så er der det her kort, body care. Og det får jeg også ind omkring med, det hænger lidt sammen med det her skifte, vi går igennem lige i øjeblikket. Også i det der med, at vi vokser som sjæle, der er det her energiskift omkring os. Så begynder kroppen også, altså vi kan mærke det i kroppen. Vi bliver typisk trætte. Vi kan få smerter. Vi kalder det faktisk i den spirituelle verden ascensions symptoms. Det er det der med, når vi ligesom vokser, og vi udvider, og vi åbner vores, for eksempel vores tredje øje, og vores kronchakra, til at ligesom at connecte lidt mere. Så, og vi renser ud, og der er også nogen, der tror på det der med, at vi ligesom hele ens DNA-strenge, de ændrer sig, og ja, der sker rigtig mange ting. Men vores kroppe bliver altså påvirket af det. Ikke nok med, at på spirituel energiplan bliver vi opdateret, og vi skræller, vi skræller lag af. Vi kommer ind til kernen, og det kræver noget for den fysiske krop. Og det kan også godt være, at du bare helt simpelt er meget angst omkring, hvad der foregår i verden. Du bliver meget påvirket på, hvad du hører, for eksempel i nyhederne, eller alt det der sker. Så er det igen det der med, det påvirker vores nervesystem og vores krop, og så bliver vi ængstelige, og så bliver vi trætte, og så videre, og så videre. Så det der med at tage lidt bedre hånd om vores krop lige nu, giver os selv lidt ro på en eller anden måde, giver os noget hvile, giver os noget som ligesom kan få dit nervesystem i ro. Og så er det jo igen det der med, så skal du finde ud af, hvad gør at jeg kan finde roen lidt mere, hvis man går og er lidt ængstelig. Igen det der med, det bedste vil jeg jo altid sige, gå ud i naturen. Naturen er den største healer, vi har her på jorden. Kram et træ, hvis du er sådan en, der gør sådan noget. Lyt til noget musik, læs en god bog, lav noget mad, et eller andet, der får dit nervesystem helt ned. Eller i hvert fald bare lidt mere i ro. Det er altså rigtig, rigtig godt for os. Og så er det igen det der med, sjov nok, bodycare kommer her. Nu fik jeg lige ind omkring. Der kan også være noget omkring mad, det vi spiser, det vi indtager. Der er mange, der er blevet meget mere følsomme over for, hvad vi egentlig indtager. Jeg har en lidt sjov mave, det har jeg jo sådan set altid haft, men lige i øjeblikket kan jeg godt mærke, at der er bare nogle ting,
Så min krop og min mave og min tarm reagerer anderledes overfor, den er blevet lidt mere sensitiv, så jeg skal lige tænke mig lidt mere omkring, hvad jeg indtager. Og jeg er ikke den sundeste her på jorden. Desværre, jeg vil rigtig gerne være sådan en type, som elsker grøntsager og frugt. Frugt er okay, grøntsager ikke så meget. Men jeg prøver, og jeg har faktisk lige lavet mig sådan en lille grøntsagsjuice, fordi det er sådan, det fungerer for mig. Så ryger det nemmere ned for mig. Men det der med at ligesom at være lidt opmærksom på, hvad vi indtager, også af mad. Fordi vi kan altså godt, der kan godt være noget her, som gør, at vi lige pludselig ikke kan spise ting i perioder, eller vi reagerer anderledes, end vi plejer på det, vi spiser. Der er altså også en mening med det, eller der er ikke en mening, men jo, alligevel kan man godt sige, at der er en mening med det, fordi energimæssigt, så sker der rigtig meget med vores kroppe pt. Og det er også igen det der med, vi renser ud indvendigt i vores organer, vi renser ud i vores energi, vi renser ud, det er sjovt nok også i verden, alt det her der sker, det er bare en stor mudderkage af udrensning. Ja, så det hele er connected, selvom at det kan godt virke lidt vanvittigt, men det er det altså. Så det der med at være lidt ekstra opmærksom på sin krop, både i form af hvile og typisk også det vi indtager, det er altså en rigtig god idé lige i øjeblikket. Ja, yeah. Okay. Så har vi New Beginnings. Og det er det der med, som jeg sagde i starten med, at vi står i noget nyt. Vi står i et skifte. Det der med, vi nu hedder det 2026. Og vi er gået fra et år, der hedder 2025, som var et stort udrensningsår. Som jeg tidligere talte omkring det der med, at vi skræller lag af. Vi skal ind til kernen nu. Vi skal ind og finde ud af, hvem vi er. Og hvad vi vil. Og alle de der ting, der følger med omkring det. Så ligesom om, at nu får jeg sådan, der er sådan 2 grupper her. Der er ligesom dem, der har sådan lavet det der meget lidt tunge spirituelt arbejde omkring at rense ud og ligesom at komme videre. Og ligesom sådan, måske det der med, det gør vi jo alle sammen med de nye begyndelser, så føler vi lidt sådan den der følelse af, okay, nu begynder vi på noget nyt, nu slipper vi noget af det gamle, nu er det på tide, nu hedder det 2026 i stedet for 2025. Så er det der med, jamen så bliver vi kan godt blive sådan lidt mere, okay, nu så det positive kommer lidt op, og vi får gå på mod og så videre. Men det der med, at jeg sådan ser de der 2 grupper, sjælegrupper, hvis man kan sige det sådan, det er i hvert fald det, jeg får ned, det er det der med, der er nogen, der ligesom står i det der nye spring energimæssigt, fordi nu går vi over i hestens år, hvor det er lidt mere fremadrettet, lidt mere proaktivt, lidt mere, kan man sige positivt, eller man er lidt mere sådan, det skal nok, nu gør vi det-agtig energi. Så ligesom om der er nogen her, der ligesom sådan, vi har ligesom gjort arbejdet, vi har ligesom arbejdet med os selv, vi er klar, vi ved, vi kender os selv godt nok til, at nu er vi klar til at komme videre, og vi slipper, vi har sluppet. Ikke at sige, at der er, vi kommer til at slippe hele livet, men der er ligesom noget her, en ny energi, der ligesom banker på, og man er sådan lidt mere opløftende i sin energi. Så er det ligesom, ja,
Der er nye begyndelser, der er noget nyt til os, der er noget der venter derude, noget positivt, noget nyt. Jeg får mere den der følelse af, at der er noget nyt, der er noget anderledes, der er forandring til det gode. Og så er det ligesom den der anden gruppe, jeg får, det er sådan lidt mere den der med, at der er måske lidt mere sjælearbejde, der skal laves her. Der er måske lidt mere det der med, at man faktisk, de nye begyndelser kan betyde, at man faktisk begynder at arbejde lidt mere med sig selv, hvis man ikke har været den, der arbejdede så meget med sig selv og ligesom bare kørt derudad. Så er det ligesom om nogle nye begyndelser omkring, og ligesom at vende snuden indad, som jeg altid siger. Så det handler det jo om det der med at finde ind til kernen. Så den her anden gruppe, det er sådan lidt mere det der med måske at være og ligesom have lidt mere blod på tanden omkring at ture måske og kigge lidt mere på sig selv og sin egen angst i øjnene måske, hvis det er det, man går og dealer med. Kig på det, der ligesom ligger og fylder i ens sjæl eller i ens bevidsthed omkring det, der gør ondt eller fylder, som man er sindssygt træt af, men man bærer den der rygsæk med alt det der lort rundt. Okay, hvis jeg kunne tale igen. Man bærer rundt på den der rygsæk, hvor at der er fyldt med alt det der, vi ikke gider at kigge på. Så er det ligesom den for den her gruppe, der er sådan lidt på tide, at vi ligesom sådan, man får måske noget optimisme omkring at begynde at kigge ned i den der rygsæk og sådan at tage op og se på, hvad det er det lige præcis, der ligger her, som jeg ikke gider at slæbe rundt med mere. Så det er sådan ligesom, der er sådan to, den ene gruppe er sådan lidt mere foran, og der er ikke noget galt med at være, og den anden sådan lidt mere, der er nogle andre ting, der skal arbejdes med. Så ja, men når alt kommer til alt, så er der ikke noget, der er dårligt, eller der er ikke noget dårligt ved at ligesom, og hvad end hvor man er. Det er jo sådan vidt forskelligt. Vi er alle sammen forskellige. Vi er alle sammen her med forskellige rygsække på, og nogle er gamle sjæle, nogle er nye sjæle, vi er alle sammen på hver vores sti her i livet til hvad man end tror hvad man tror på omkring sin eksistens her på jorden, hvad det egentlig, hvad det vil sige for en. Nu røvler jeg, det kan jeg godt. Men jeg håber, det giver mening, det der med, at der er sådan nogle nye begyndelser, lige meget hvor du er henne energimæssigt på din rangstige af din sjælevej her på jorden. Så det er super positivt. Der er altså noget ny energi, der kommer til at løfte på en eller anden måde. Der er noget, der er blevet sluppet. Der er noget, der ligesom sådan er klar til at blive sluppet. Så det er nye begyndelser. Og når det er sagt, så har vi det her kort. Blessings. Og det er så rent og fint et kort. Det er sådan meget ren energi. Det er sådan meget, hvordan skal jeg forklare det? Jeg får sådan en dejlig, rolig, følsom, sød energi ned omkring det der med blessings. Og det er det der med, at vi er ikke alene. Der er nogen, der ligesom holder hånden over os. Der er universet, som ligesom sørger for, at de prøver i hvert fald at navigere. Så nu bliver jeg slået lidt tilbage til det her kort med dreams. De prøver at navigere sin rigtige retning for vores egen skyld. Og tit, hvis man ikke lytter, og man ikke har svært ved at lytte og bruge sin intuition, så er det typisk igennem drømmen, der kommer noget information. Så det der med at, ligesom at vide igen, som jeg også har sagt rigtig mange gange, at der er simpelthen så meget kærlighed og lys omkring os, hvis vi bare turde åbne vores øjne og vores sanser og bruge vores intuition lidt mere, så er der så rigtig meget hjælp at hente, og rigtig meget godhed også her i verden. Det er igen det der med,
Nej, nu siger jeg det ikke igen, for det sagde jeg også sidst. Ikke med de der briller, men jo alligevel, det er det der med, hvilke øjne, hvilke briller vælger du at se verden med, trods alt, at der sker rigtig mange lidt voldsomme ting ude i verden. Så er det igen det der med, ja, vi kan være i det, og vi kan se på det, men lad være, igen, træde tilbage, lad være med at lade det fylde dit nervesystem, så du bliver urolig og ængstelig. Tro på, at der er lige så meget godt. Det sjove er bare, at vi hører bare altid kun om det dårlige, og det dårlige, og det dårlige, og det dårlige, og det dårlige. Så der er lige så meget godt at hente herude i verden, som der er dårligt. Så det der med at ligesom at vælge og tro på, og jeg siger ikke, at man skal lukke sine øjne for det, der sker overhovedet ikke. Det er slet ikke på den måde, jeg mener det. Energimæssigt kan vi bare vælge at være den, der observerer, og ikke lade det komme helt ind. Fordi ærligt talt, igennem hele vores liv, igennem alle årene, der har der altid været dårligt nyt, dårligt nyt, dårligt nyt. Det er jo ikke noget nyt, at der er dårligt nyt, eller krige, eller optøjer, eller sådan har det altid været. Men ja, og lige nu, der er der rigtig meget på én gang, men det er der jo nok også en grund til, men det skal vi ikke komme ind i her, lige i denne her englekortlæsning. Men det der med også at vælge at tro på, at der er lys. Der er lys, og ligesom at vælge at tage lyset ind. Og være lidt mere den der bare står og observerer. Og i stedet for, jeg siger det, fordi jeg oplever sindssygt mange, der er virkelig, virkelig ængstelige og bange. Altså, hold nu op. Altså, det er jo også, det er, hvad det er, men prøv en gang, at du ikke bliver opslugt. Ja, fordi igen, blessings. Der er så meget godt omkring os også. Så, ja. Det tror jeg egentlig var det for i dag. Og jeg ville gerne have haft mit andet kortsæt. Jeg havde sådan lige lyst til at trække et kort fra det. Men det ligger ude i træhuset, så det må blive næste gang. Lad os se, hvad står der her. Eller kortet bag bunken. Der var alligevel noget her. Retreat. Der er lige sådan en lille, der var et eller andet med, at jeg skulle lige have det sidste kort. Og det er igen det der med, det handler også om at trække sig tilbage. Meget fint, det vi lige har talt om. Træk sig lidt tilbage. Gå lidt i hulemode, hvis det er, du har brug for det. Prøv lige at finde ind til roen i dig selv. Step back. Og prøv at finde roen. Ja. Jeg tror, det var det fra i dag. Og igen, jeg laver personlige englekortlæsninger, så hvis du har lyst, har nogle spørgsmål, whatever, så tag fat i mig. Ikke også? Og så håber jeg, I har det rigtig, rigtig dejligt her i kulden, og vi ses.